sammen, Martin her. Cool Martin her. Jeg har fået lavet en ny ny smiley og eller hvad det er for noget. Og så har jeg fået slettet alle mine videoer, fordi der var jo ikke en grund til, at jeg skulle have dem mere. Fordi der var ikke så mange, der kunne lide mine videoer, eller ikke det, men der var alle mulige ting, som der ikke, jeg kan godt forstå, at I ikke gad at se dem. Og jeg kan også godt forstå, at I ikke liker dem nu, fordi med den måde havde jeg en lorte kanal dengang. Fordi for jeg har lavet alt for mange sjove videoer og lavet umærkelige ting i det. Og det der med ham der, like a fucker eller hvad det var. Også mig selv, ja. Og ja, og det kan jeg godt forstå, folkens, men ja, jeg er i gang med en ny kanal nu, så. Og jeg har også, for 6 dage siden havde jeg, for der var det min første dag, der fik jeg en stor gave. En stor gave. En PlayStation 4, med, og så fik jeg også 900 kroner, og så har jeg købt den dag FIFA 16 og GTA 5. Og så med til PlayStation i boksen, eller hvad det hedder, der fik jeg Lego Star Wars og en film med Star Wars. Ja, og det har været en god fødselsdag der. Og så har jeg også jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige, men jeg har glemt det, men i hvert fald, folkens, så skal jeg til at stoppe videoen i den måske lidt, den tager kun 2 minutter. Nå, i hvert fald, I må gerne smide et like, og subscribe, og hvad hedder det, og skriv nogle kommentarer, så vil jeg blive glad, og jeg er lidt snottet i dag. Så håber I nyder solskinsdagen, sådan dag bliver alligevel, tror jeg. Og så håber I får en god sommerferie til jer alle, som der sidder derude. Og håber I passer godt på jer selv. Så vi ses, folkens. Hej.